Der går et S-tog linje B til Bagsvær. Når man når frem, så kan man gå en tur i Bagsvær og kigge på den blanke sø, hvor man kan høre i Bagsvær. Når solen skinner, så sker man ting i Bagsvær. Bagsvær. Bakker langs kan se hjert i gården på gaden. Det går med Leon under gadelygtens blus, men Tovesen på anden sal, han får en lille sjus. Der sker så mange ting i Therese kom med linje B til Bagsvær. Så hun lige under de slage bang i Bagsvær. Nu går de rundt i takt og trit og siger mit er også dit. Jeres små romancer kender tit i Bagsvær. Og Ivan spiller på sin guitar i Bagsvær. I Bagsvær. Arne, han er Jan i Sjau, sammen skriver de. Og så har han super tæer. Der findes sjove folk i Bagsvær. De som fortælles vidt og bredt han tager hatten af og våger en uskyldig spøj i Bagsvær. Som om de har det vildt sjovt og ret i Bagsvær. Vimsen rundt og hopper ned, det lyder som et eventyr. Barn lukker, og de sidste driver ud. Så danser der kosakker rundt omkring en forårsbrud. Hej Katja, vil du med til Bagsvær?
Jeg finder plads i linje B til Bagsvæg. Jeg ser stationer, som vi når forbi mod Bagsvæg. Her siger en profiler lidt. Nu er jeg vist nok her om lidt. Står først i fri og stop på vejen til Bagsvæg. Der er blandt andre jo mange bøffer Bagsvæg. Lille bakke, budinge, oh ja, men endelig når jeg frem. Forretning ved stationen, som der kalder sig Ryby. Og næsten lige over for der ligger en menu. Ja, det er virkelig der i og alt det andet, som jeg havde ved.
ham i vand med sine guitar. Der leger han er superstar. Det ser jeg en død af på vejen i Bagsvær. I Bagsvær. Og hovedgaden går lige ud i Bagsvær. I Bagsvær. Den som der kan trives her er han mon lige så lige. På en enkelt moster og fru. Og der er biograf i 116, vil jeg tro. Men ellers er der trist i Bagsvær. Så nu tager jeg retur til Østerbro fra Bagsvær. Det sidste blik og så afsted. Nu kommer toget, jeg vil med. Jeg stiger på og ruller væk fra Bagsvær. Fra Bagsvær. Det var slet ikke det store. Vel sin charme, men der tager jeg ikke til igen. I næste uge prøver jeg måske et andet sted. Jeg kunne tage til Greve eller også Hundested. Men jeg har fået nok. Jeg kunne måske tage til Holte eller Brønshøj eller Farum måske. Ej, ærligt talt, jeg tror bare, jeg bliver hjemme. Og nu kommer der en frygtelig lang twin solo, og den er ikke engang særlig god, så hvis I ikke gider at høre det, så bare afbryd her. Jeg er færdig med at fortælle historien nu.